Tak skal I have. Tak skal I have. Kære kongres, tak skal I have. Jeg plejer næsten altid at sige, når folk klapper, inden jeg taler, man skal passe på med at klappe, når man ikke ved, hvad man har tænkt sig at sige. Men det er ikke sikkert, det er dagen til de store jokes fra min side. Jeg er dog glad for, at det var Helle, der rettede på min bukser før, og ikke en anden. Jeg kunne godt. Jeg håbede, det var dig. Det var det også. Kære kongres, kære Helle, først og fremmest vil jeg sige dig tak for dit formandskab, for valgkampen, for valgresultatet. Men endnu vigtigere vil jeg sige dig tak for, at du har stået i front og har sikret markante resultater. Det Danmark, du i dag overdrager til den nye regering, er et stærkere Danmark. Det er Danmark, hvor arbejdsløsheden falder, hvor beskæftigelsen stiger. Det er Danmark, hvor fattigdommen er mindsket, og hvor vores psykisk syge bliver behandlet hurtigere. Det er Danmark, hvor vi passer bedre på vores natur, og dermed på vores fælles fremtid. Det er Danmark, hvor unge har skiftet kontanthjælpen ud med uddannelse. Det er Danmark, hvor kriminaliteten falder. Det er Danmark, hvis internationale engagement og udsyn er større end vores størrelse tilsiger. Du overdrager et Danmark i fremgang. Og kære Helle, du bragte Socialdemokratiet derhen, hvor danskerne igen vil betro os regeringsmagten. I dag er Socialdemokratiet Danmarks største parti. Du er sej, Helle. Og om nogen har jeg jo oplevet, hvor ligefrem og ærlig du kan være i din ledelsesstil. Du har taget de svære udfordringer på dig, og du har repræsenteret hele Danmark på den internationale scene med styrke og gennemslagskraft. Du tror på Danmark. Du blev statsminister, Helle, på et tidspunkt, hvor Danmark var i krise. Du skulle rydde op, få styr på økonomien, så vi igen kunne komme i gang med at skabe de mange tabte arbejdspladser. Alt det satte du dig i spidsen for. Du har gjort det uden at skele til din egen personlig popularitet. Du satte dit land først. Det gør en statskvinde. Og Karen Blixen, hun skrev engang, at guder og gudinder aldrig blinker. Du har stået fast, når det har været påkrævet. Det skal en socialdemokratisk formand, også når klapsalverne en gang imellem udbliver. Du har skulle finde dig i meget, også urimeligheder. Du har stået det igennem, også øgenavnene. Dig kaldte de jo for Gucci-Helle. Mig kaldte de for skrigeskænken. Jeg synes sådan set, at dit øgenavn på en eller anden måde lyder lidt federe end mit. Og jeg tænker, der må være et eller andet i den der taske. Og da jeg jo er nordjyde,
så tænkte jeg, om ikke jeg kunne få lov at låne den, i hvert fald her i starten. Du har gjort Socialdemokratiet stærkere. Du har gjort Danmark stærkere. Kære Helle, på vegne af hele Socialdemokratiet, tusind tak for de 10 år. Kære kongres, jeg bliver tit spurgt om, hvad det egentlig vil sige at være socialdemokrat. Jeg kommer aldrig nogensinde til at tage patent på sandheden om vores parti. Men jeg vil gerne i dag knytte nogle ord til det parti, jeg mener, Socialdemokratiet var, er og skal være. Socialdemokratiet er i mine øjne først og sidst drømmen om et mere retfærdigt Danmark. Vores mål er klart. Vi vil et samfund, hvor alle børn, og unge reelt har de samme muligheder. Vi er nået langt, men vi er ikke i mål. Og jeg har jo set det som justitsminister. Jeg har jo set, at det stadigvæk er sådan, at de unge, der bliver sendt i fængsel, næsten altid er de unge, der har haft de mest elendige opvækstbetingelser bag sig. Vi er jo ikke et parti, der ønsker kun at symptombehandle. Vi vil, at de sociale problemer skal løses ved deres rod. Vi vil gøre alt for at skabe mønsterbrydere. Men endnu vigtigere, vi vil bryde mønstret. Og det betyder, at det vi vil, måske i virkeligheden kan koges ned til et Danmark, hvor det ikke er vores køn, hvor det ikke er vores etniske ophav, hvor det ikke er barndomshjemmets postnummer eller vores families uddannelsesbaggrund, der bestemmer, hvordan livet kan komme til at se ud. Vi vil et Danmark, hvor vores udsatte børn og unge ved, at de aldrig skal bære den tunge bagage selv. Socialdemokratiet er også et parti, der er mere optaget af resultater end paroler. Vi finder løsninger, vi vil det brede samarbejde, og vi er ikke bange for kompromiser. Men tag ikke fejl. Vores retning og vores kompas er intakt. Vi ønsker fuld beskæftigelse. Og vi ved, at arbejdsløsheden er krisens grimme ansigt. Arbejdsløshed er aldrig udtryk for dovenskab. Vi er et parti, der tror på ret og pligt. Selvfølgelig skal man stå til rådighed for arbejdsmarkedet. Og samtidig have sikkerhed og tryghed, hvis ulykken rammer. Udlændinge, der kommer hertil, skal behandles ordentligt, men naturligvis bidrage. Ved at lære sproget, ved at arbejde med aktivt medborgerskab. Socialdemokratiet vil et solidarisk velfærdssamfund. Med fri og lige adgang til uddannelse og sundhed. Hvor vuggestuer og børnehaver og plejehjem er noget, vi driver i fællesskab. Men vi er ikke imod private alternativer. Men vi er garanten for, at det aldrig bliver pengepungen eller forsikringen, der bestemmer, og vi kan blive behandlet den dag, vi måtte blive syge. Socialdemokratiet er hele Danmarks parti. Vi vil altid stå på lønmodtagernes side. Og derfor er vi også et arbejdspladsparti. For uden stærke og dygtige virksomheder, ingen arbejdspladser. Og den bedste måde at bekæmpe arbejdsløshed på, er ikke dagpenge. Den bedste måde at bekæmpe arbejdsløshed på, det er at blive ved med at føre en økonomisk politik,
der skaber private arbejdspladser. Vi er et uddannelsesparti, der tror på kundskaber og færdigheder. Fra verdens bedste faglærte til de dygtigste studerende og forskere, og til vores ufaglærte, der har fortjent flere og bedre muligheder. Og vi vil ikke efterlade egne af Danmark med håbløshed. Opsvinget skal være vores fælles nye start for hele Danmark. Kære venner, nu skal vi i gang med det næste kapitel i Socialdemokratiets historie. Og som alle andre mennesker og som alle jer, er jeg formet af min egen. Formet af en opvækst, hvor mange af mine kammerater aldrig fik en rigtig chance. Jeg er formet af bedsteforældre, som gik ind i alderdommen med slidte kroppe på grund af et hårdt arbejdsliv. Og formet af at se velfærdssamfundet sørge for, at der også til dem var en god bolig, folkepension og en ordentlig ældrepleje. Det kommer jeg aldrig til at eksperimentere med. Jeg har set, hvad det er, der sker, når fællesskabet træder i karakter. Som barn så jeg, hvad en enkelt lærer kan gøre for de allermest udsatte børn. Jeg har set, hvordan det frivillige Danmark kan holde hånden under ulykkelige skæbner. Som beskæftigelsesminister har jeg set, hvad det gør, når mennesker går fra langvarig arbejdsløshed til en hverdag med arbejde og kolleger. Og som justitsminister har jeg set arbejdsgiver udvise samfundsansvar og ansætte også ham, hvis straffeattest er plettet som en dalmatinerhund. Venner, fællesskabet er ikke en klods om benet, som de borgerlige fejlagtigt tror. Uden fællesskaber er friheden kun for de få. Det er Danmark. Det er Danmark, vi nu overdrager til Lars Løkke Rasmussen, jeg skal nok komme tilbage til dig, Lars, hvis du lytter med. Det er et Danmark, hvor tusindvis af danskere igen møder ind på arbejde om morgenen. Kampen for danske arbejdspladser på danske løn- og arbejdsvilkår er altafgørende for os socialdemokrater. Hvis ikke vi som samfund vinder kampen imod social dumping, så er det dem af os, der har de korteste uddannelser, der taber kampen om fremtidens arbejdspladser. Og hvis vi tillader et arbejdsmarked, hvor lønnen dumpes, hvor arbejdsmiljøet forringes og hvor mennesker nedslides, så vil mange danske lønmodtagere få et både ringere og mere utrygt liv. Derfor et velorganiseret dansk arbejdsmarked med høj organisationsdækning er også i fremtiden forudsætningen for både tryghed og fleksibilitet, for udvikling og stabilitet. Vi vil en stærk fagbevægelse, og vi vil arbejde sammen med de tusindvis af dygtige tillidsmænd, vi har rundt om i landet, på virksomhederne og i vores offentlige sektor. Det er vores historie, og det er vores fremtid. Vi socialdemokrater er ikke på vej til en lang, gold oppositionsperiode. Vi respekterer danskernes valg. Men budskabet fra vores kongres i dag er, at vi tager lige så meget ansvar for Danmark, når vi er i opposition, som når vi er i regering. Og det får mig til at tænke på Lars Løkke.
Kære Lars, tillykke med valget, og tillykke med din nye regering. I har vel været en uges tid igennem det, man vel mest præcis kan kalde sådan speed dating i blå blok. Og det ser ud til, at I er med sådan et lidt lukket middagsselskab. Der er også noget, der tyder på, at det vil kræve en vis kreativitet at lave bordkort, når æresgæsten faktisk slet ikke gider sidde ved bordet. Os, der er her. Alle os, der er her, vi kan jo læne os op af det gode, gamle danske ordsprog om, at det ikke er nogen skam at blive væk, når man ikke bliver inviteret. Men det er vist mere, end hvad Kristian Thulesen Dahl kan påstå. Og jeg kan sådan set godt forstå, Lars, hvis du er lidt ærgerlig. Fordi Dansk Folkeparti vil altid gerne være med til festen, men de løber som regel fra regningen. Og du kan være sikker på, Lars Løkke, om du så serverede ansvaret på et sølvfad, så vil de bare lade fadet gå videre til nogle andre. Og derfor også en hilsen til dig i dag, Kristian Thulesen Dahl. Tillykke med dit flotte valg. Det er et valg, der i mine øjne forpligter. Det må være slut nu for Dansk Folkeparti med kun at deltage i festerne. Nu skal regningerne også betales. Som sagt vil vi socialdemokrater være mandater, der arbejder. Vi arbejder for et bedre Danmark, større social retfærdighed og fortsat økonomisk ansvarlighed. De to ting hænger sammen. Der skal være orden i økonomien. Og lad mig bare sige det direkte. Christian, tro ikke et øjeblik, at du kan bruge vores mandater til fortsat at køre på frihjul i dansk politik. Det er dig. For det er jo dig, der peger. Det er jo dig, der peger på Lars Løkke Rasmussen. Og man kan ikke både pege på Lars Løkke Rasmussen som statsminister og samtidig lade som om, at man tilhører et socialt progressivt flertal. Nu har du fået mandaterne. Nu må du også tage ansvaret. Socialdemokratiet er igen Danmarks største parti. Og jeg er glad for den tillid, mange borgere viser os. Men det må og skal kun være de første skridt. Jeg ved, at mange danskere er bekymrede for fremtiden. De frygter for deres job, for de åbne grænser, for om vi kan finde balancen i udlændingepolitikken, for arbejdspladser, der flytter væk, og en teknologisk udvikling, der går så stærkt, så stærkt. Jeg ved, at mange nydanskere er bange for at blive sat i bås med tåbelige salafister og udemokratiske islamister. Bange for splittelse og skæld, som vi ikke kan bruge til noget. Jeg ved, der er ældre, der er bange for, om vi har råd til en ordentlig ældrepleje. Og jeg ved, der er virksomhedsejere, der er bekymret for, om virksomheden kan blive i Danmark med den benhårde internationale konkurrence. Jeg forstår bekymringerne. Men svaret på det, vi står overfor, er jo ikke at melde Danmark ud af EU. Eller stoppe teknologien. Vi har netop behov for et stærkt internationalt samarbejde for at skabe vækst og dermed arbejdspladser. Men også for at bekæmpe den grænseoverskridende kriminalitet og de ødelæggende klimaforandringer. Svaret er heller ikke at stoppe reformarbejdet. Som socialdemokrater laver vi ikke reformer for reformernes skyld, men vi vil blive ved med at udfordre og forandre Danmark. Vi kan og skal hele tiden blive dygtigere. Og vi skal finde svar på, hvordan vi i fremtiden i vores samfund sikrer, at der er plads til alle under betingelser, der kun bliver hårdere og hårdere. Når teknologien den buller derudaf, og maskinerne bliver stadig mere avancerede, så er det vores opgave at sikre uddannelse og dermed tryghed.
Når verden bliver mindre og mindre, så er det vores opgave at sikre beskyttelse og fair konkurrence. Det er vores ambition, men det er også vores forpligtelse. Og det socialdemokratiske svar er ikke at lade tusindvis af voksne danskere stå uden for vores arbejdsmarked. Det socialdemokratiske svar er heller ikke at opgive og lade markedet arrangere et ræs mod bunden. Siden 2011 har vores mål været at føre en økonomisk politik, der kunne få os igennem krisen. Ellers vil vi jo heller ikke kunne realisere de mange andre ambitioner, vi har som samfund, på alle de områder, der ikke tæller med i BNP-regnskabet. Danmark er et land med masser af små og mellemstore virksomheder. Dygtige medarbejdere, kreativitet og innovation. Det er dem, der skaber grundlaget for alles velfærd. Tænk jer, at et lille land som vores kan være verdensmester i at producere legetøj. Al verdens børn fra Skagen til Shanghai ønsker sig hver eneste år til jul og fødselsdag Lego-klodser. Og tænk jer, at det er danske containerskib, der besejler alverdens have med bacon, BO-skærme, termostater, pumper og mange andre gode danske produkter. Og tænk jer, at det er Danmark, resten af verden besøger, når det gælder teknologi, der skal sikre ren luft, energieffektivisering og bæredygtige affaldsløsninger. Det er jo ikke bare tilfældigheder. Men det tegner et billede af et land, der er lille, men som også vil noget. Den vækst, de arbejdspladser, den innovation er grundlaget for vores velfærdssamfund. Vi vil besvare udfordringerne, aldrig ved at vende resten af verden ryggen eller ved at bekæmpe fremskridt. Vi vil fastholde, at økonomisk ansvarlighed er fundamentet for social retfærdighed. Og vi tror grundlæggende på, at vi som samfund kan overvinde udfordringerne. Opsvinget skal komme alle faggrupper til gode, ikke kun aktionærerne. Opsvinget skal komme alle landsdele til gode, ikke kun byerne. Og til alle jer, der har de korteste uddannelser, og tit også de hårdeste jobs, vi står side om side med jer. Både når det gælder bekæmpelse af social dumping og lønpres udefra, og når det gælder om at sikre jer muligheden for, at I kan blive dygtigere, så I kan klare jer i fremtiden. Vi danskere har i generationer evnet og samle os om fælles løsninger. Danmark kan regne med os socialdemokrater. Det sidste Danmark har brug for er blå blokpolitik. Vi tager ansvar. Vi vil samarbejde for Danmarks skyld. I generationer har vi socialdemokrater givet danskerne håbet om, at i morgen kan blive bedre end i dag. Vi er partiet, der taler op til menneskers håb og drømme, taler aldrig ned til fordomme og frygt. Vi er det parti, flest har stemt på, men som endnu flere har forventninger til. Og hver en vælger, der har forladt os igennem tiden, har haft sine gode grunde. Vores opgave er at give endnu flere grunde til at komme tilbage. Kære kongres, i dag står jeg foran jer som jeres formand. Jeg er stolt og ydmyg over at få lov til at bære faklen videre i det parti, hvor jeg føler mig hjemme, og hvis politiske værdier, jeg tror så meget på. Jeg ved, at jeg ikke kan gøre det uden jer. Vi har i mere end 100 år været den stærkeste politiske bevægelse i Danmark. I landets kommuner, regioner, i boligområder og på arbejdspladserne.
Og det er netop det, vi er. En bevægelse. Vores styrke er aldrig bare én person. Tak til hver enkelt af jer, der sidder her i salen. Og tak til alle jer, der ikke kan være med i dag. Tak for de uendelig mange timer, I lægger i jeres politiske arbejde. Vi er jo et parti, der bliver nødt til at kunne lave alliancer med mange forskellige befolkningsgrupper. Vi vil et bredt forankret parti, der repræsenterer hele Danmark. Internt i vores partiorganisation har vi behov for at kunne diskutere med hinanden, hvordan vi bedst indretter vores politiske arbejde i en ny tid. Vores parti skal ikke kun være et parti, der er stærkt og godt, når vi laver kampagne og er i valgkamp. For selvom at alle I for kort tid siden viste, at vi tilsammen er en fantastisk valgmaskine, og selvom at rygtet om organisationens død, gudskelov, er overdrevet, så jeg føler jeg mig nu ret sikker på, at der ikke er ret mange af jer, der melder ind for at dele pjæser ud. Har jeg ret? Jeg vil gerne have os lidt tættere sammen. Fra lokale politikere og alle vores folkekære regionsformænd og borgmestre til jer i parlamentet og de tusindvis af aktive, vi har i vores parti. Det er sammen med jer, vi skal udvikle vores politik og vores organisation, og jeg glæder mig. Kære partifæller, jeg er socialdemokrat helt ind i hjertet. Alt det, vi har arbejdet for i regeringen, står jeg fuldt ud indenfor. Og jeg er sikker på, at Socialdemokratiet befinder sig bedst for enden af et regeringsbord. Økonomisk ansvarlighed, social retfærdighed er ikke hinandens modsætninger. Nej, social retfærdighed og økonomisk ansvarlighed er hinandens forudsætninger. Arbejdsløshed vil altid være vores største fjende. Som var det under Poul, som var det under Helle, så vil det også være i fremtiden. Og derfor må vi aldrig overlade det til højrefløjen og være dem, der kan føre ansvarlig økonomisk politik. For vi ved jo, hvad de menneskelige omkostninger er, når der ikke er styr på økonomien. Og vi ved, hvad de menneskelige omkostninger er, når det sociale sikkerhedsnet ikke er stærkt nok. Vi har brug for et nyt dagpengesystem. Færre skal falde ud, så enkelt kan det siges. Når jeg ser den beslutsomhed, den loyalitet og den ildhu, det her parti, vores parti, kæmpede med i valgkampen, så ved jeg, at der findes et ubrydeligt bånd og en urokkelig tro på, at vi kan sammen. Og det er netop det, der er vores budskab til det her land. Vi kan sammen. Vi kan bygge broer alle dele landet imellem. Sammen kan vi tage os af dem, der har brug for det. Jeg står her ikke i dag og påstår, at jeg har svarene på alt. Jeg er ikke perfekt. Vi er ikke et perfekt parti. Vi skal lytte, og vi skal lære, både for at blive dygtigere, men for også for alvor at kunne repræsentere dem, der har brug for os. Jeg ønsker et socialdemokrati, der hele tiden evner at finde nye løsninger på de udfordringer, vi danskere møder. Et socialdemokrati, der som Helle sagde det, viser, at fremtiden er noget at tro på, noget at glæde sig til. Vi er jo et fantastisk parti, bundet sammen af vores fornemmelse for vores historie og vores drømme om fremtiden. Vi er ikke altid enige om alt, men det er heller ikke det vigtigste. Og tro det eller ej, jeg vil faktisk slutte min tale med nogle løfter. Og talen skal til at slutte, selvom jeg har ikke helt vendt mig til, at jeg ikke er blevet afbrudt af Inge undervejs, som man plejer at blive det på kongressen, men min tale skal selvfølgelig også slutte. Jeg vil gerne slutte af med nogle enkelte løfter. Et løfte til alle jer socialdemokrater om at være alle socialdemokraters formand. Et løfte til danskerne om at være ærlig om de dilemmaer,
de udfordringer og de svære overvejelser, der må være, og aldrig påstå, at noget let lader sig løse, hvis ikke det er rigtigt. Jeg vil også gerne give et løfte til Lars Løkke Rasmussen. Om at Socialdemokratiet både vil være din bedste med- og modspiller. Når vi sammen kan skabe resultater, der er de rigtige for Danmark, så er vi din medspiller. Men når du skævvrider Danmark og glemmer at tænke på dem, der har mindst, så bliver vi din hårdeste modspiller. Jeg vil gerne give et løfte om et socialdemokrati, der er i arbejdstøjet, der samarbejder. Og selvom vi er i vores parti gode til at holde taler, så er vi et parti, der er mere optaget af resultater end paroler. Jeg vil gerne give et løfte om et Danmark, hvor vi aldrig lader fanden tage det sidste. Jeg vil gerne give jer mit løfte om at tage ansvaret på mig, og et løfte om at gøre det i fællesskab med jer alle sammen, hver og en. Tak for tilliden, og tak for ordet. Tak skal I have.